Vi er et lille land, siger man. Det passer ikke. Vi kender et sted. Et 864,9 kvadratkilometer stort sted for at være helt nøjagtig. Det er vores legeplads. Vores mentale hjemmebane. Her er vi et med naturen. Her har vi vand og udsigt, så langt øjet rækker. Vi har beliggenhed overalt. Her er øret og arbor. Her er isfugl og havørn. Her er stilhed og den alarmen. Her er endda bjerge at bestige. Det er vores forhindringsbane. Det er vores teater. Og vores køkkenhave. Det er vores krops og vores sinds sundhed. Det er vores eventyr. Og dit. Og jeres. Det er her, vi indsamler vores bedste minder. Man kunne friste til at sige, at vi nok er allermest hjemme ude. Det er sådan, det er. Silkeborg er en følelse.